Vinderen i kategorien BTC mindre virksomheder er Minto. Vinderen i kategorien BTC for mindre virksomheder med en omsætning på under 25 millioner kroner i 2010 har potentiale til at blive noget rigtig stort. Hvad flere har forsøgt er nu lykkes for den virksomhed, som på rekordtid har skabt en meget stærk position på det danske marked. Vinderen har skabt en innovativ og nyskabende forretningsmodel, hvor kunderne tilbydes et kæmpe udvalg fra ofte svært tilgængelige specialbutikker. Kunderne kan således vælge mellem mere end 37.000 tilgængelige varenumre for mere end 400 butikker. Virksomheden har givet de deltagende butikker mulighed for ekstra salg på nettet, uden at skulle investere i en egentlig butik. Vinderen viser super købmandskab og fokuserer på det, som er vigtigt for at skabe en god forretning online, nemlig et gigantisk udvalg, hurtig levering, lækker og funktionel online shop og naturligvis god kundeservice. Juryen ser meget frem til at følge Minto i de kommende år. Tillykke. Man har sådan helt svedige hænder. Det er, det er helt fantastisk. Og det er jo fedt, når vi er så unge, som vi er. Og både os, men også virksomheden. At det lykkes os at vinde den her pris. Jeg er yngst. Mike er yngst, ja. Det lyder sådan helt klichéagtigt at sige det, men det er virkelig, altså konceptet er én ting, men det er sgu de kollegaer, vi har ansat, som der virkelig har båret os til det, vi er i dag. Jeg kører sent hjem hver eneste dag, men jeg er ikke den sidste, der kører hjem på kontoret. Og det er jo det, der skaber den her iværksætterånd, som vi har fundet i Minto. Så tusind tak, fordi vi har fundet prisen, og det er jo bare dejligt. Det er dejligt. Ja. Tak.